Her er mor. Mor har lige fået mere end løn. Nej. Nu skal der shoppes. Når mor køber ind, er det god forretning for de private virksomheder. Ka-ching! Ja, det har været en dejlig dag, men der er vist noget, mor har glemt. Når hun får mere løn, så skal hun også betale mere i skat. Her, vi er den offentlige sektor. Når du betaler mere i skat, så betaler vi også for dig i den lange ende. Læg mærke til, hvor hurtigt vi ankommer den her gang.